navn er Mette, og jeg er koreograf på Folkets Dans. Folkets Dans er en moderne folkedans, som afspejler Ringparken som sted, tiden vi lever i og det vi gør. Jeg håber, du vil være med, for den kommer her. Et solstreg i en vandpyt. Et lille kindkys af en vind. Og sig, hvad der nynner, at livet begynder sit spænd i dit sind. Et sølvfløjt fra en trætop. En svagt og fat lyd. Danse som man vil, indtil teksten kommer igen. Kom igen, hvor du ønsker det danse igen. Et par gange mere, og så glæder jeg mig til, at vi skal danse den sammen. Elskede ven.